slags tryghed. Måske heller ikke leve uden den. Jeg tror tit, jeg ser noget i andre, som slet ikke findes, og ser sjældent det, der egentlig er. Synes, at handlingen er større end tanken, men at det kun er tanken, jeg kan kontrollere. Er blevet besat, men ved ikke af hvad, eller om det gør noget. Vil stadig bare gerne elskes, så længe vi ikke skal ligge ske. About to discover.